Samtlige i startopstillingen har været inde og snuse til førsteholdet, men det er et meget, meget ungt mandskab, han har sendt på banen. Kasper Hjulmand, bare 3 mand, der er ældre end 21 år i startopstillingen. Og de er altså kendte for det her brand, den her talentfabrik Nordsjælland. Den skal i den grad stå sin prøve i dag, og de har noget at leve op til. De skal nemlig have vasket indsatsen fra Brøndby af i torsdags. Der var en grim plet på en ellers meget flot sæson, hvor de altså blev rundbarberet med 4-0. Nedsmeltet fuldstændig, fik udvist kaptajn Nikolaj Stokholm, der altså ikke er med i dag. Det er der i hele taget 10 spillere, der normalt vil være i hvert fald tæt inde omkring startopstillingen hos Nordsjælland, som ikke er. Alt imens Esbjerg stiller i stærkeste opstilling. Og har nogle spillere at sige farvel til i dag. Esbjergenserne. De skal selvfølgelig have uddelt nogle roser i dag. I og med det er sidste spillerunde, og det er hjemmekampen. Der er flere, som skal prises her. Nikolaj Stokholm den første. Og den næste, en lidt yngre FC Nordsjælland-spiller, der har jubilæum i dag. Mark Gundelach her, U21-landsholdsspilleren, spiller kamp nummer 50. Har spillet en meget, meget flot sæson for Farum-klubben, ham her. Virkelig et spændende navn, der har fået sit gennembrud og får lykønskninger her fra Jan Laursen. Og så kunne der ikke komme så! Helt op på Terner! Her er altså dommertrioen. Michael Tytgaard leder den. Ham har Esbjerg aldrig vundet en kamp med. Og Nordsjælland har aldrig tabt, når han har passet fløjten. Så blandet fornøjelse har det været for dem at læse dommerkortet her. Nordsjællands startopstilling. Ved at lægge mærke til Nikolaj Johannesen og Pascal Gregor i forsvaret. Nogle af de unge navne, og også Kamal Issa, der er kommet ind på midtbanen. Og også fremme Ejner Noglu og Christian Lindberg, der flankerer Ricardo Bueno, som altså har fået chancen fra start i dag. Der skiftede ind i kampen på Brøndby Stadion. Man kunne ikke rigtig ændre på det store brasilianeren. Men Kasper Hjulmand her har altså måtte ryste posen. Der har været rigtig mange skader i hans trup. En Anders Christiansen, en Morten Nordstrand, der ikke er kommet klar til i dag. Her får vi lige udholdet en gang. Lukas Radetski selvfølgelig i målet. Spørgsmålet er, hvor længe han bliver ved med at være det hos Esbjerg. Og ellers den velkendte firebakkæde og også den velkendte kæde på midtbanen. Og fremme 2 spillere, der er rigtig hotte lige nu. Martin Braithwaite og også Anders Marason, naturligvis islændingen. En anden en, der kan være fortid snart. Det er ham her, ved vi. Har sin sidste opgave med Esbjerg i dag, inden han dedikerer sig til chancen som U21-landstræner. Har allerede udtaget sin første trup. Men hvilken afsked han tager med det her Esbjerg-mandskab. I efteråret lå de stadigvæk og var kandidat til at rykke ned, men i dag ligger de altså helt op på 4. pladsen og kan sikre den med en god indsats. Her Gundelach, altså jubilaren. En af de mere rutinerede kræfter, pudsigt nok, på det her Nordsjælland-mandskab i dag. Og også Anders Smarterson har vi kigget på. Han har scoret 6 gange, sluttet 5 gange i de seneste 6 kampe. Altså virkelig i stor form, men ikke rigtig sikker på, om han vil forlænge med Esbjerg. Der er det hele taget en del spillere, som Esbjergenserne skal have sikret sig, når sæsonen er slut. En del profiler
som i den grad har vakt interesse for andre klubber, også ude i det store udland. Radetzky selvfølgelig nok den største. Selvfølgelig ikke kun interessant, hvad der sker her i forhold til fjerdepladsen. Det er også spændende, hvad der sker i Aalborg. OB, der altså har muligheden for at stjæle fjerdepladsen og dermed en plads til Europa League-kvalifikationen i den kommende sæson. Og de er som endda allerede kommet på 1-0, kan jeg se. Aalborgenserne, der spiller hjemme mod bronzevinderne fra Randers. Det andet oprykkerhold, der altså har klaret sig endnu bedre end Esbjerg i ligaen. Men måtte strække våben over for vestjyderne i pokalfinalen. Shorezo Kåre. Apropos salgsobjekter. Mærker ryg ellers på tværs derfra. Ayanoglu scorede et fantastisk mål mod OB, sit første i Superligaen. Ogusan Ayanoglu her. OG, som de kalder ham. Taget ud i pausen på Brøndby Stadion efter en indsats, der det var lige så pover som resten af Nordsjælland-holdet leverede i de første 45 minutter. Og lad os da bare lige kaste blikket ned i venstre hjørne en gang og se topstillingen, som den ser ud lige nu. Esbjerg er altså glidet ned på en 5. plads. OB har overtaget, altså på grund af deres åbningsmål oppe i det nordjyske, men lidt over 87 minutter endnu til at lave om på det for esbjergenserne. Kamaralisa er udmærket Nordsjælland-ting der i højre siden, og så Ayanoglu, der ikke lige fandt en mand. Det bliver til gengæld til en afslutningsmulighed alligevel fra Isa. Allerede ved at få etableret et udmærket pres på gæsterne her. Nordsjælland her faktisk en mulighed, og det er en fremragende redning af Radetzky. Jeg tror simpelthen, det var Ayanoglu, der fik chancen i venstre siden der. Glimrende kvikt. Nordsjælland opspiller første store chance. Braithwaite med en tunnel, der slipper fra ham. Radetzky her har virkelig stået en fantastisk sæson med 16 clean sheets. Rigtig god aflevering, der kommer der fra Bueno. Ayanoglu, der ikke er helt koldblodig nok. Så skal vi lige have kigget til en Nordsjælland-spiller, det er Conor O'Brien, der ligger der. Efter noget, der i hvert fald gik min opmærksomhed forbi, mens de fik den store mulighed nede i den anden ende.
Han bliver lige taklet til jorden her af Hans Henrik Andreasen. Ikke noget ondskabsfuldt i den, men skal tilses. O'Brien, de har altså rigeligt med skader allerede i Nordsjælland. Lige et uheldigt slag der på knæet af amerikaneren. Spørgsmålet er, om det er noget, der kan løbes væk. Peter Ankersen tager Lægvind med. Peter Ankersen, en anden esbjergenser, der virkelig har været i stor form på det seneste her. De er måske ved at komme til en afslutning. Det bliver Smarterson, der klapper den et stykke over. Udmærket lagt af Martin Braithwaite. Og Smarterson med den optimisme, der følger med de præstationer, som han har leveret på det seneste. Lægvind igen fordeler ud til Peter Ankersen. Bormann Jakob kom stormende for at tilbyde sig. Det bliver et indkast. Ja, lige før han kunne få lavet et lille gennembrud der. Ankersen, de fastholder Esbjerg. Smarterson i dybden til Tutu. Og der, lige før den der kunne få lov at passere til Martin Braithwaite. I stedet for et udmærket indgreb af Lasse Petri. Udmærket af Braithwaite i dybden der til Jakob Ankersen. Og derinde er der kom Tutu også. Pascal Gregor, der kommer i vejen. Braithwaite, gode ting igen. Smækfyldt med selvtillid af han. Esbjerg angriberen, og der, før den fik lov at passere til Hans Henrik Andreasen den her gang. I stedet for mulighed for en omstilling til Nordsjælland. Et godt forsvarsspil med Jonas Knudsen. Kommer lige foran Christian Lindberg og afværger faren. Tutu får taklet Hans Henrik Andreasen. Ankersen tilbyder sig. Forsøgte at smide den hurtigt videre til Lægvind. I stedet for igen Nordsjælland, der kan angribe den anden vej. Og den der, den har været ude over at markere linjevogteren. Knudsen afsted.
passes op af 2 mand. Tutu med en hel kick, så skal han være glad for, at Ayanoglu også glider. God bold der til gengæld, som han var ved at kunne løbe ind i Tutu. Men Okoro får lagt den tilbage til Jesper Hansen. Ja, det er gode ting, det der fra Ayanoglu. Elegant tur på tværs. Åbner for Gregor på højre kanten. Kan godt nå at løbe den op. Kommer tilbud fra Conor O'Brien. Og Drogoan Ping, der kan hætte. Er næsten til hjørnespark. De holder den på banen. Og så alligevel ikke hjørne til Nordsjælland. En livlig åbning på den her fodboldkamp. En god mulighed til ham her tidligt i den. Og ellers så synes jeg, at overtaget det allerede har følget ganske meget frem og tilbage her i de første 11, snart 12 minutter. O'Brien med hjørnesparksbolden. Okoro selvfølgelig ham, der bliver sigtet efter lige ved at få ramt på den. Nikolaj Johannesen samler op. Og Hans Henrik Andreasen får clearet. Ja, det er godt arbejde, det der Johannesen i venstre siden. Så til gengæld knap så godt indlæg fra den 18-årige tidligere Lyngby-forsvarer. Hentet i vinters. Nikolaj Johannesen. Nu er ikke den første, der tager turen fra Lyngby og til Farum. Ja, Skida Khadetski for en gang skyld. En mulig bold for Knudsen. Bueno tilbyder sig. Og så mangler han selvfølgelig selv ind i boksen. Brasilianeren har ikke rigtig fået det til at spille endnu i sin Nordsjælland-tid. Ricardo Bueno. Derovre ligger han til gengæld og lige ved at kunne komme til den. Opmærksom forsvarsspil fra Jonas Knudsen forhindrer. Han kunne få frit hovedstød der. Ricardo Bueno. God bold ellers fra Johannesen, som har startet rigtig fint. Også det fremadrettede. O'Brien kunne måske have taget overlappet med Isa. Tilbage til O'Brien. Og et skidt indlæg fra den tidligere sønderjyske mand. Spiller sin 10. kamp for FC Nordsjælland i dag. Conor O'Brien, ham her. En helt anderledes stærk profil i den her sæson for sit hold. Netop udtaget til A-landsholdet, Martin Braithwaite. Drogoan Pim. Hurtig lille station der i Braithwaite. Og så hurtigt ud på kanten. Ankersen kan godt løbe den op. Og det er en Braithwaite lige ved at kunne komme til afslutningen. Lasse Petri får ikke clearet. Det gør til gengæld Mark Gundelach så. Drogoan Pim med en skidt første berøring. Koster et boldtab. Men de får ikke sendt kontratoget afsted den her gang, FC Nordsjælland.
aggressivt der. Kamalisa over for Lægvind, der dog ikke lader sig stresse for meget. Jesper Hansen, der tager sig god tid. Han kan også være en, som udlandet har i sigtekornet. Og verserende rygter om, at Nordsjælland skulle have været interesseret i Lukas Radetski, som står nede i den anden ende. Med henblik på, at Hansen kunne blive solgt. Det er også ved at være i en alder, hvor det vil være fint at komme afsted. Jesper Hansen, 28 år gammel. Kåre vælger at tage Gregor med fin finte. Han får lavet der. Pascal Gregor, og hvad så? Lige ved en afslutning for Conor O'Brien. Jonas Knudsen, der ømmer sig efterfølgende, men ganske fin lille dribling, han lige fik lavet der. Nordsjællands højre bak. Så får han ramt uheldigt på et sted, hvor det kan gøre ganske næs. Jonas Knudsen heldigvis ikke videre medtaget. Det er altså gode ting, de får lavet den højre side der. Den ender lidt heldigt hos Tutu. Gerne vil have skiftet hurtigt over til Jonas Knudsen, tror jeg, men skvatter for anden gang. Smarterson gået langt med ned. Får den tilbage der fra Ankersen. Og Johannesen, der rydder op. Lidt tjusket der fra Jakob Ankersen, men det får de ikke lavet nogen omstilling ud af heller. FC Nordsjælland. Har kun tabt en enkelt gang på hjemmebane i den her sæson. Nordsjællænderne, det var til FCK. Det vil være første gang nogensinde, at de går igennem en sæson og taber mindre end 2 kampe på hjemmebanen, hvis de heller ikke bliver besejret i dag. Lægvind har slået sig i duellen før. Mens benytter både Torup og Hjulmand lige chancen til at holde lidt rådslagning.
Petri har lagt sig helt ned i det centrale forsvar, så de indimellem nærmest står i en 5-2-3, eller hvad man skal kalde den for. En lidt ubestemmelig formation. Nordsjællænderne, god takning der fra Isa. Så klart frispark i anden omgang fra Lægvind, som han pillede bolden fra. Ampen forsøger at tippe den frem mod Hans Henrik Andreasen. Nu kan han i stedet for skynde sig tilbage. Får lige lidt før, når han får den med der. Christian Lindberg. Gundelak i venstre siden. Det gik ikke så dumt et indlæg, men ikke nogen nordsjællændere, der kommer i nærheden af den alligevel. Ankersen ligger og lurer derovre. Peter vel at mærke, men vi skal have tilset Lægvind igen. Der er så fortsat problemer. Den 25-årige nordmand. Spørgsmålet er, om han er i stand til at spille videre anden gang han er til behandling. Sidder oplagt afløser i Jerry Lucena og Steffen Ernemann på bænken. Han kan ikke mere. Og det bliver netop Steffen Ernemann, der kommer ind og afløser Magnus Lægvind. Fordi det kommer til at lave om på det store for esbjergenserne. Man måske med lidt færre defensive egenskaber, men kompetent erstatning, synes jeg, for Magnus Lægvind, 31-årige Steffen Ernemann. Peter Ankersen er afsted. Forsøger at slå den tidligt ind mod Braithwaite, og det giver et hjørnespark. Slet ikke så dum en idé. Fra højre bakken en anden en, der er udtaget sammen med ham her til Morten Olsens A-landshold. Til kampene mod Armenien. Hans Henrik Andreasen selvfølgelig altid et pejlemærke for de esbjergensiske hjørnespark. Han bliver pakket godt ind her af en 2-3 mand. Ligger der til gengæld Hans Henrik Andreasen og så en afslutning, men han har lavet frispark. Midtbaneveteranen. 34 år gammel er han blevet efterhånden, vendte hjem fra OB til det her forår. Han har gjort det fremragende, må man sige, i den klub, hvor han fik sit Superliga-gennembrud i sin tid. Hurtig igangsætning der fra Isa, men også lidt for hurtig måske for Mark Gundelak. O'Brien sender straks Rikker afsted på højre kanten. 2 mand stormer med ind i boksen.
Radetski er den eneste, der kommer på bolden. Så bliver den ellers sendt hurtigt op i modsatte ende, men Smarterson er ikke så heldig med sin positionering, som Nikolaj Johannesen var. Braithwaite får forlænget der er vinket offside på Smarterson. Jesper Hansen med et præcis spark, der lige rammer islændingen i ryggen. Braithwaite er også stukket for tidligt på den lange bold nede fra Peter Ankersen. Han ligger selvfølgelig hele tiden og lurer på kanten på at bruge sin hurtighed. Esbjergs topscorer. 9 mål er det blevet til for Braithwaite. Han har scoret i de seneste 3 kampe. Og så er brandvarm. Skidt udspark fra Radetski. Ikke det første i dag. Men det får ikke konsekvenser. Der er Noblu, der kigger tæmningen. Og Kåre. Elegant. Og en god bold også fra Kåre frem mod Lindberg. Den er knap så godt lagt videre. Smarterson. Jakob Ankersen. Lige før kan man lige så kan sende Lindberg afsted der. Får lagt den på den gale side. Meget malende for de sidste 10-12 minutter. Der mangler lige 10% mere fokus og præcision i de offensive aktioner fra begge sider. Timingen en lille smule ved siden af efter en ellers ganske glimrende start på den her fodboldkamp. Men der kan han ikke løbe op, Jonas Knudsen. Stemning i dag. Det er en festdag, selvom det altså kun er sølvmedaljerne. Så er de meget tilfredse med dem. Også et ganske glimrende fremmøde på Farum Park til sådan en forestilling, hvor der ellers ikke er så meget på spil. Men man vil selvfølgelig gerne sige tak for en flot sæson. En historisk sæson for klubben med Champions League deltagelse. Og men at det blev til en del stryg, ja, så har de i hvert fald fået nogle store oplevelser, Nordsjællandsspillerne og deres fans.
god bold der fra Isa til Gundelach, der så alligevel er løbet et øjeblik for tidligt. Finder O'Brien. Plads på venstrekanten nu til Gundelach. God bold for O'Brien, men mister balancen. Som vi har set. Et par spillere fra hvert hold gør det i den her første halvleg, så Esbjergs tur til at smide den væk. Bueno. O'Brien kommer til, men bliver taklet. Appellerer for, at der skåret hånd på bolden fra O'Brien. Lidt halvhjertet, og til sidst en afslutning fra Christian Lindberg. Alt for risikabelt, det der fra Jakob Ankersen. Jeg er glad for, at Kian Hansen han får reddet ham i situationen. Så er det Radetzky igen med et dårligt udspark, og så er der plads. 1-0 til Nordsjælland. Conor O'Brien straffer. Lukas Radetzky, han har fået en ganske skidt start på den her fodboldkamp i hvert fald. Så han ikke sat en fod rigtigt, når han skulle også væk. Det gjorde O'Brien til gengæld der. 1-0 til Nordsjællanderne. Det var konsekvent udnyttet, må man sige, af den lille amerikaner og ham her. Han skal altså skamme sig lidt. Prøv at se den her. Det er egentlig ikke, fordi det er en vanskelig tilbagelægning, synes jeg ikke. Han vil gerne hakke den væk med venstrebenet. Det kommer slet ikke langt nok væk, og så kan han simpelthen ikke nå og løbe den op. Koldblodigt af Conor O'Brien. Og 1-0 til Nordsjællanderne. Første scoring i den her sæson. Conor O'Brien, altså en mand, der har haft lidt svært ved at bide sig fast på det her Nordsjælland-mandskab, men sådan noget der, det skader bestemt ikke. Opspiller Esbjerg der i højre siden. Kan de svare igen på den her scoring? Hans Henrik Andreasen med første reelle afslutning fra vestjyderne. Den skulle vi 35 minutter hen i kampen for at finde, men de har haft optræk til nogle farlige situationer. Esbjergenserne. Ja, de stiller sig aggressivt højt op på det her
Udspark vil ikke have af. Jesper Hansen får lov at sætte den i gang langs jorden. Bruger ham pæn med en vanskelig tilbagelægning til Hardetski. Så han nok ikke behøver at få udfordringer af sit forsvar, sådan som hans støvler er snørret i dag. Udmærket af Kamalisa, der bryder og spiller en god første halvleg, synes jeg. Ayanoglu får den ikke med. Isa igen. Så bliver han første omgang bremset af Erne, men Ayanoglu kommer godt til Isa. Derovre ligger Pascal Gregor, der er gået med fra. Gundelach over for Peter Ankersen. Normalvis to, der dyster om landstræners gunst som højre bak. Gundelach er så på venstre midtbane i dag. Meget altid offensiv spiller. Knudsen bliver overmandet der. Gregor og Ayanoglu i fællesskab. Elegant lille tunnel så fra OG. Ja, det kan de lige at se. Hjemmeholdets fans. Udspark. Jakob Ankersen, spørgsmålet er, om vi skal have uddelt en advarsel her. I så fald den første. Jeg synes, det vil være en lille smule hård fra Michael Tyggaard. Jeg tror også, at han nøjes med en påtale efter en meget udramatisk første halvleg i øvrigt. Isa frem mod Christian Lindberg. Hardetski kommer ud den her gang. Ja, der får han sparket den langt nok væk. Den finske keeper. Okora skaber plads. Ayanoglu tilbage til Okora, som den der er blevet med fremme. Kan nå at løbe den derop. Ja, det går lige akkurat for Jores Okora. Lige før han får lagt den til en afslutning til Christian Lindberg, stadigvæk Nordsjælland. O'Brien, målscoren, forsøger at finde Bueno derinde, men får lidt for meget. Og i stedet for Esbjerg, der angriber modsatte vej. Og får det en kast. Jeg synes, der var frispark. Peter Ankersen. Det synes jeg egentlig godt, han kunne have en pointe i måske, men må nøjes med indkastet. For Jonas Knudsen. Nu kan det blive farligt igen. Ja, så jogger han lige i den en gang. Christian Lindberg tager tempoet ud af muligheden. Og dermed også fareelementet. Så bliver det lidt for kægt fra Gundelach. Isa over mod Gregor, der i hvert fald har nogle centimeter
at gøre godt med over for Esbjerg-forsvaret. Fint følge til dørs af Jonas Knudsen. Scorede sit første mål i Superligaen for Esbjerg mod OB i torsdags i 6-2 afklapsningen. Og Kåre op foran Braithwaite. Minutter tilbage af de ordinære 45 i første halvleg. Der bliver nok lagt en del oveni. Vi har haft flere skadestop. Blandt andet da Magnus Lekven måtte trække sig. Målscorer Conor O'Brien også til behandling. Men er så klar igen, heldigvis, for nordsjællænderne. De har fået kontrol over kampen, Nordsjælland, med det her 1-0-mål. Mens Esbjerg leder efter nøglen til at komme tilbage i varmen. Det er et enkelt minuts tillægstid. Nøjes vi med. Det var beskedent fra Michael Tyggaard, men der ligger jo heldigvis. Ja, det bliver så 2 minutter. Det lyder også mere passende oven på den her første halvleg. Måske tid til en sidste Esbjerg-mulighed. Ikke så meget, de har fået igennem i venstre siden. Det har været højreorienteret, så at sige. Deres offensiv her, en udmærket afslutning faktisk fra Kian Hansen. Men ikke noget, der får pulsen op hos Jesper Hansen, den der, selvom den ikke er så langt forbi igen. En sjælden målscorer, Kian Hansen. Spiller sin 29. kamp i sæsonen uden at have været på tavlen endnu i Superligaen. Samme bevægelighed foran boldholderen, som de er
været rigtig skarpe til Esbjerg i de seneste par kampe. Smarterson trukket langt ned for at deltage i opspillet, og det hjælper Jonas Knudsen. Den bliver rettet af, lige før Tutu kunne komme til den alligevel. Jakob Ankersen samler op. Kian Hansen med en skidt fejlaflevering. Kamalisa sætter i gang den modsatte vej, og så når han ikke at slippe den i tide, før Hansen kommer godt tilbage og får gjort op på sin brøler. Bliver liggende dernede. Kamalisa Esbjerg spiller videre. Peter Ankersen, og derinde Hans Henrik Andreasen, der var lige ved at kunne komme ordentligt til den. Mokora får generet ham tilstrækkeligt til, at han hætter forbi. Lad os lige prøve at se den her. Jeg synes, den er god nok. Taklingen fra Kian Hansen. Men derfor kan han selvfølgelig godt komme galt af sted alligevel. Kamalisa han har været stærk i den her første halvleg. Ganeseren. Det er vist den ene albu, han er faldet uheldigt ned på. Og vi for længst har rundet de 2 tillægsminutter, der var annonceret som tillæg til den første halvleg, hvor vi har fået et enkelt mål. Efter en fadese af de større fra Lukas Radecki. Conor O'Brien, der stille og roligt kunne lægge den i det tomme Esbjerg net. Det var, hvad det blev til på målkontoen i den her første halvleg mellem nummer 2 og lige nu nummer 5 i Superligaen. Esbjerg skal altså ud og have rettet op på det her efter pausen, hvis de vil holde fast i 4. pladsen, der lige nu tilhører OB. Men lad os da håbe, at det bliver lige så underholdende minimum i anden halvleg, som det har været i de her første 45 minutter. Der plejer at være garanti for masser af mål mellem de her 2. Så skal vi ikke bare ønske os, at det også bliver en realitet efter pausen. Vi er tilbage om et lille kvarters tid med anden halvleg. Så er vi altså tilbage i Farum. Og her får vi den enlige scoring fra første halvleg. Lukas Radecki med en fæl kikser. Jeg synes ikke, der er så meget at sige til tilbagelægningen fra Jonas Knudsen. Han bliver selvfølgelig hurtigt presset. Radecki er en aggressiv Ayanoglu, men det er ikke nogen undskyldning for at lægge den lige op til amerikaneren, der til gengæld lægger den i en lige linje. Flugt tilbage i kassen. Og 1-0 til FC Nordsjælland i orden efter de første 45 minutter, hvor de havde de fleste og de bedste muligheder. Altså Esbjerg efter en udmærket start, og så havde svært ved at komme til afslutninger, synes jeg. Men de har stadigvæk
banken fyldt med selvtillid. Gæsterne, det kan der ikke være nogen tvivl om. Han har spillet et utroligt godt forår, og han må stadigvæk sidde i spillerne. Spændende at se, hvad han har lavet af justeringer, Jes Torup. En 3-4 mand til opvarmning i pausen, men så vidt jeg lige kan se, ikke nogen ændringer på Esbjerg-mandskabet endnu i hvert fald. Bueno lægger den videre ud til Gundelach. Han nu blev kaldt på den i dybden, men han forsøgte at finde Bueno i stedet for. Hans Henrik Andreasen, Braithwaite. Han ved godt, han er offside. Martin Braithwaite. Fem gange er de løbet offside i den kamp her. Esbjerg 4 gange har det været Braithwaite, der er kommet på den gale side af Nordsjælland-fælden. Det er selvfølgelig ikke godt nok. Masser af plads til Pascal Gregor i højre siden, for den ikke rigtig med første gang. Så bliver det altså ikke så farligt, som det kunne have været. Lidt ærgerligt, han får en skidt første berøring højre bakken, lige før han er Lasse Petri kunne få sendt ham igennem til et forsøg mere, i stedet for Jakob Ankersen. Mister den, men Smarterson hurtigt til at sende den videre ud i venstre siden til Braithwaite. Ankersen gået med. Smarterson og Hans Henrik Andreasen i boksen. Også Peter Ankersen. Ernemann. Ankersen igen. Der skulle de have været mere konsekvente, Esbjerg. Hurtigere til at udnytte den mulighed. Nu må de starte lidt forfra. Jonas Knudsen. Plads til Tutu. Godt træk der fra Josef Tutu. Og så laver han frispark på ham og det skal koste en advarsel. Det gør det ikke. Hvis det ikke er et professionelt frispark, så ved jeg ikke, hvad der er. Men Michael Tyggaard skåner Nordsjælland-spilleren her. Men det er retfærdigvis heller ikke ret meget kontakt, der er. Tutu meget ivrig efter at få frisparket. Smarterson gør klar til at tage sig af det. Sølle 6 frispark begået indtil videre. Det siger, at når det har været en meget fredelig kamp, den her på den konto i hvert fald. Masser af blå og hvidstribet i boksen for Smarterson. Og derinde, ja, der ender den i lapperne på Jesper Hansen. Jeg tror, det var Nikolaj Johannesen, der fik blokeret foran Hans Henrik Andreasen. Her måske en mulighed for Esbjerg. Første rigtig god afslutning fra vestjyderne. Nu var det Jakob Ankersen, der fik trykket af det, tror jeg, fra distancen derefter. Kvikt Esbjerg opspil lige pludselig.
Smarterson, der lægger den på tværs. God første berøring. Og også en god parade fra Jesper Hansen i målet. Den farligste Esbjerg-aktion indtil videre. Og det kan være, der kommer en mere nu. Braithwaite er afsted på venstrekanten. Ankersen og Smarterson i boksen. Han venter lige på Jonas Knudsen der. Og der er en Hans-Henrik Andreasen med en kæmpe mulighed. Og han er ikke uheldig der, Jesper Hansen, med at have en forsvarsspiller på det rette sted. Ganske giftig chance. De begynder at røre på sig, vestjyderne. I de sidste momenter her. Nikolaj Johannesen er det, der står i vejen for den og hjælper Jesper Hansen. Fint skift der fra Isa. Gundelak sender Ayanoglu afsted. Han er løbet ind i offside-fælden. Hans-Henrik Andreasen, Steffen Ernemann var stukket, men han ligger ikke ordentligt bolden fra HHA. Ayanoglu. Godt træk der forbi Kian Hansen, der bliver siddende. Ayanoglu forsøger at komme til afslutningen. Kian Hansen er i problemer, mens Esbjerg forsøger at slå kontra. Ernemann. God lang bold frem mod Jakob Ankersen. Smarterson og Braithwaite stormer til ind i boksen. Smarterson dirigerer Braithwaite til forreste og løber selv tilbagerste, men den havner midt i feltet, den der. Og så nytter det ikke så meget. De er helt anderledes aggressive nu. Esbjergenserne ind i første halvleg. Der til gengæld en blottelse, og så en kæmpe mulighed. Potentielt i hvert fald rigtig skidt af Christian Lindberg, der skal lægge den der ind til Ayanoglu på midten. 2 mod 1 over for Kian Hansen. Skidt udnyttelse. Ankersen her virkelig vågnet op i de seneste minutter. Braithwaite og Hans-Henrik Andreasen der med ham. Tutu ud til venstre over for Gregor. Josef Tutu får et hjørnespark. Smarterson klar til at tage sig Esbjergensernes andet hjørnespark. Kun Kian Hansen bliver stående tilbage i midtercirklen, ellers er de fremme alle sammen. Der var det Hans-Henrik Andreasen, der lå, men også Ricardo Bueno. Peter Ankersen hætter den ind igen, og så laver Hans-Henrik Andreasen frispark, siger Michael Tyggaard. Andreasen har en lidt anden holdning, tror jeg godt vi kan konstatere, men jeg synes faktisk, det er okay. Han bakker ind Nikolaj Johannesen i den situation. Hans-Henrik Andreasen tager den fint med videre. Peter Ankersen. Andreasen igen. Ikke noget frispark den her gang.
Johannesen, der bruger sin fysik. Jeg synes, han har været rigtig stærk i dag. Venstrebakken hos Nordsjælland. Peter Ankersen, god tæmning der. Hvad så? Frispark i hvert fald. Og en advarsel også til Gundelach. Og den kan han ikke brokse over. Nu var lige i sidste øjeblik, at han fik trukket ham om kul der, inden han var nået ind i straffesparksfeltet. Frisparket korrekt nok. Glimrende tæmning der for Peter Ankersen, og en god frisparksmulighed til hjemmeholdet. Slutter til gæsterne selvfølgelig. Steffen Ernemanns venstre ben har absolut en mulighed. Smarterson også over ved dødbolden. Tutu, Drogo Ampem, Jakob Ankersen ved bagerste. Andreasen har lagt sig midt i feltet. Det bliver Smarterson, og det bliver en bold, som han ikke kan nå op til Davidson. Drogo Ampem. Det er også åbenbart løbet ind i en offside der. Tyskeren. Dårligt afviklet frispark af Esbjerg Jensen. Til gengæld et godt udspark fra Jesper Hansen op til Bueno. 3 mand stormer med på midten der. Christian Lindberg med afslutningen. Og et godt stykke over for Lindberg. Et enkelt sæsonmål er det blevet til for ham. Hvis jeg ikke husker meget galt, så var det i den første kamp i foråret. Her pakker han den langt over Christian Lindberg. Kian Hansen, god bold frem mod Jakob Ankersen der. Petri med nede og får frispark der, Lasse Petri. Og den synes jeg heller ikke, man kan sige så meget til. Og lige ryggen på ham der for at skubbe sig til muligheden, Jakob Ankersen. Har Randers udlignet af bedst, som jeg får sagt det, så scorer AGF til 2-1 i deres kamp. Der sker masser i tabellen lige nu, men Randers målet, det betyder altså, at Esbjerg igen er på 4. pladsen, som vi kan se på den stilling her. Nede i hjørnet altså, selvom at de endnu ikke selv har fået udlignet her i farven, men det begynder så småt at trække op til det. I hvert fald kommet nærmere og nærmere de giftige muligheder omkring Jesper Hansen. Det tyder også på, at der kan blive nogle blottelser den anden vej. Vi har allerede set et par eksempler på det. Naturlig konsekvens af, at man skal satse selvfølgelig, men det kan ende med, at Nordsjælland kan lukke kampen i stedet for. Der plejer at falde over 3 mål per kamp i gennemsnit mellem de her 2 hold i farven. Så vi har forhåbentlig et par stykker til gode. Peter Ankersen forsøger at finde Jakob. Bueno lidt for smart. Drogo Ampem hoppede ikke på den.
Hernemann. Ja, Braithwaite kaldt på den inde på midten. I stedet for Jonas Knudsen. Lemmerne taget med. Og derinde var det Smarterson, der var i tankerne for Knudsen. Stadigvæk Esbjerg. Tutu. Hans Henrik Andreasen får hættet. Der Smarterson. Det er spidsvinkel. Hans Henrik Andreasen får taklet, men mere bliver der ikke ud af den i den omgang. God afslutning, synes jeg. Fra næsten 0 grader fra islændingen. Men Jesper Hansen går ikke i panik. Peter Ankersen. Braithwaite ligger derinde, men også Jesper Hansen. Han lå ellers så kaldt på det tidlige indlæg, men han skulle nok have været langs jorden. Godt læst. Han er landsholdsreserven i Nordsjælland-målet, uanset hvad. Lindberg takler sig Kieran Hansen. Er kommet sig over sin skavank. Smarterson. Peter Ankersen tilbød sig. Men vi får et indkast. Og her en rigtig fin mulighed for 40 til Smarterson, der hakker på kassen. Og også en fin parade for Jesper Hansen. Hernemann. Det er en Tutu, der plukker ned. Josef Tutu. Fantastisk mål det havde været, det der. Der er vinket offside dernede. Ja, han har selv har scoret nogle spektakulære nogle i den her sæson. Josef Tutu, men der var han kommet på den gale side. Og selvom den der skulle være dumpet ned i kassen. Det er godt nok fræk lavet. Og ikke meget den mangler. Ja, det skal blive spændende at se, hvad der sker med ham i sommerferien. Han er jo ejet af FC København, og hans lejeaftale, den udløber i dag, spiller sådan set også afskedskamp, medmindre at man finder ud af et eller andet med københavnerne. Jeg kunne godt forestille mig, at de er blevet fristet af at se, om han ikke kunne få en eller anden rolle hos dem. Josef Tutu spillede et stort forår især for Esbjerg. Godt træk der. Og en afslutning, som Jesper Hansen kun får halvklaret. Jakob Ankersen igen. Nu vandrer meget rundt nu. Og for en gang skyld lidt usikkerhedsmomenter hos Jesper Hansen. Ja, frispark, synes jeg, Jonas Knudsen. Det får han ikke. Bueno, men holder også fint fast i kuglen alligevel. Bueno, glimrende videre til Lindberg. Kæmpe mulighed. Fremragende kommet ud af Lukas Radetzky. Ja, der fik han gjort lidt af skaden god igen for 1-0-målet. Den finske keeper dernede. Kolossal chance til Christian Lindberg, men Radetzky bliver den store. Lad os se den her igen. Fremragende tur af Bueno. Så Lindberg, der forsøger at tippe den forbi, men han gør sig rigtig bred. Radetzky og forhindrer Nordsjælland i måske at lukke den her op i den anden ende. Jesper Hansen, der ender med at plukke den ned. Ankersen, god tur der. Og han går med i dybden igen. Hans Henrik Andreasen spiller til den anden Ankersen i stedet. Og så er han til gengæld. Det er Jakob Ankersen, og en fortræffelig redning igen fra Jesper Hansen. Fremragende fodparade. Tutu får fat i den. Han får jogget i den.
Jonas Knudsen blokeres ærnemand. Ja, det er for optimistisk. Med så mange mand med fremme. Sikke en chance til Esbjerg. I stedet for nu en Nordsjælland kontra den anden vej. Der bliver kortere og kortere mellem mulighederne. Og her et esbjergensisk gul kort. Det første i kampen. Peter Ankersen for et professionelt frispark. Udskiftning hos nordsjællænderne. Pascal Gregor ud. Og ind i stedet for med costaricanske Francisco Calvo. Der ser ud til at lægge sig over omkring venstrebakken. Og så ellers en debutant på banen. Mikkel Jensen. Ricardo Bueno, der er lidt længere om at opfange. Det er ham, der skal forlade banen, men altså ind med en meget, meget spændende spiller. 18 år gammel Mikkel Jensen, kommet fra Brøndbys ungdomsrækker den her vinter. Han kan gøre sig både i angrebet og på kanten. Kommer altså ind. Nå, vi beholder Bueno på banen alligevel. Der er noget forvirring nede omkring bænken hos Kasper Hjulmand. Mikkel Jensen må altså vente lidt med at få sin debut her. Til gengæld en kæmpe chance. Ja, der sker noget nu. Netop indskiftet Francisco Calvo med afslutningen fra tæt hold. Ja, det er svært at følge med det hele. God parade igen fra Radetski. Og hjørnespark til hjemmeholdet. Vigtigt også for dem at få troet lidt den modsatte vej. Efter en periode med Esbjerg dominans. Ja, så Kåre kom flyvende derinde på indlægget fra Ayanoglu. Hjørnespark i modsatte side i stedet for. Og så tror jeg, vi får udskiftningen. Og det bliver i stedet for Ayanoglu, der går ud. Bueno får altså lov at blive på banen. Ayanoglu, der havde en kæmpe chance i begyndelsen af kampen. Og ind i stedet for med ham her, Mikkel Jensen, altså gør sig på U18-landsholdet. Og en ganske habil dribler. Spændende at følge her i de sidste omtrent 25 minutter, vil jeg tro. Isa sætter sig igennem over for Braithwaite. Vigtigt. Det er Lasse Petri. Og så tæt på igen. Denne gang Nikolaj Johannesen med afslutningen. Ja, klart bedre Nordsjælland-periode det her de sidste par minutter. Petri, der lige får smidt den videre, så Johannesen har fået sat den på den gale side af målstolpen. Tutu takles af Okora, der har læst situationen glimrende. Shodas Okora. Bueno trækker til højre. Ja, så får han ellers lavet en meget elegant tunnel, men så bliver det alligevel for stor en udfordring. Shodas Okora. Kolossalt vigtig spiller i FC Nordsjælland. Calvo med indlægget her. Og Christian Lindberg, glimrende af Lindberg, bud efter fjerneste stang. God refleks. Igen fra Radetski. Jeg er i tvivl om, den har siddet indenfor, men han tager ikke nogen chance at finde den der. Og nu vælter det simpelthen ind med chancerne. Det kan være, der kommer en mere på hjørnesparket fra O'Brien. Ja, det bliver Bueno, der kommer op til den. Johannesen ind i feltet igen. Petri samler op. Ja, så var han lød offside, tror jeg. Nikolaj Johannesen. Han har i hvert fald ikke lyst til at blande sig i kampen om den der.
Her kæmpe chancen til Jakob Ankersen nede i den ene ende, der altså sat gang i en lavine af Nordsjælland muligheder den anden vej. Skal lige have tilset Christian Lindberg med det fine forsøg før. Og selvom at du har valgt at tune ind på FC Nordsjælland Esbjerg, så er jeg ret sikker på, at du også sidder med et øje på kampen i Horsens. En sand gyser mellem Horsens og Brøndby. En direkte duel om at undgå den sidste nedrykningsplads under stregen i Superligaen. Der er onside special senere, når vi er færdige her direkte fra Horsens af på TV3+. Selvfølgelig med alle reaktioner på, hvem end det bliver, der ender med at tage billetten til Nordic Bet Ligaen i næste sæson. Den slags bekymringer har de ikke her i Farum, nogle af aktørerne. Ganske dramatisk sidste runde, den her. Jeg kan se, de røde kort også er begyndt at vælte ind forskellige steder. Foreløbig kun et enkelt gult til hver i Farum i en fair forestilling, der også er ved at udvikle sig rigtig underholdende. Christian Lindberg hjulpet fra banen, og Conor O'Brien kan tage frispark lige ind i lapperne på Radetski. Market er meget opmærksom på at få sat hurtigt i gang nu. Ernemann ikke uheldig med at vinde den der fra O'Brien. Jonas Knudsen, Braithwaite ligger inde på midten og venter. Braithwaite her er det Tutu. Godt træk fra Tutu. Tager udfordringen op igen. Den store kantspiller Smarterson. Klogt ud til Knudsen og hjørnespark til Esbjerg. Så skal de forsøge at forvente bølgen igen. Esbjergenserne efter 10 rigtig gode minutter. Nordsjælland, der har haft overtaget i de seneste. Det her i hvert fald en mulighed, hvor de kan matche hjemmeholdet. Store drenge som Tutu og Hans Henrik Andreasen derinde. Han kommer så til at ligge helt over ved Ernemann. Lige ved at finde Braithwaite inde ved bagerste stolpe, men de er klar for isag. Nordsjællænderne. Jonas Knudsen, Hans Henrik Andreasen ligger stadig ind på midten. Og Lasse Petri kommer på bolden. Ja, så er der plads. Lindberg tilbage på banen, men bliver hurtigt pacificeret i den situation. Ja, Davidson, Drogo Ampen. Selvmål i Aalborg. OB kommet bagud nu. Og dermed så kan de godt stresse lidt mindre Esbjerg-spillerne. Det er de selvfølgelig ikke klar over. Mikkel Jensen, den nye mand til den anden nye, Calvo. Han kan ikke rigtig komme til. Francisco Calvo får lavet frispark i stedet for.
Christian Lindberg har spillet færdig for i dag. Han er så tæt på en scoring her for ikke så længe siden. Lindberg kommer ud og får sig et hvil i stedet for Andreas Maxø. Han har fået sin debut for FC Nordsjælland. Kommer altså ind og får det sidste kvarters tid. Andreas Maxø, forsvarsspiller. Så er spørgsmålet, hvordan de rokerer rundt. Han lægger sig i hvert fald ned på noget, der ligner en central position i midterforsvaret. Lige nogle kårer, der er trukket ud på højre bakken i stedet for. Maxø har spillet en enkelt kamp for Nordsjælland indtil videre i sæsonen. Og i 4-1 nederlaget i Parken i december. Det er ikke den sjoveste debut måske, men han er så med igen i dag. Kamal Issa har slået sig i en duel med Hans Henrik Andreasen og ligger op på midten af banen. Derfor er Jesper Hansen høvler bolden ud. Og også nede og bide græsset i første halvleg. Issa. Det er noget krampe til synligheden. Med 13 minutter tilbage af sæsonen. Men på benene igen. Esbjerg smider en mand på banen, som de skal sige farvel til nu. De medrejsende vestjyske fans. Jesper Lange på vej på banen. De skifter en mand mere ud. Tror jeg, det bliver ved den ene der. I stedet for at anføre bindet over til Kieran Hansen. Men Jesper Lange altså i sin sidste optræden for Esbjerg, inden han drager til AGF efter sommerferien. Så kan man spekulere i, om han synes, det er det rigtige skifte. Men i hvert fald lige nogle flere perspektiver i næste sæson for Esbjerg, der altså skal ud og spille europæisk. Lange op på toppen ved siden af Braithwaite, mens Anders Smarterson har taget en lidt mere tilbagetrukken rolle. Jakob Ankersen er kommet tilbage på højre kanten, efter han ellers gjorde en rigtig god figur i en fri rolle i starten af anden halvleg, synes jeg. Han har haft Esbjergs suverænt største mulighed i den her fodboldkamp, Jakob Ankersen. Peter Ankersen, 10 minutter igen til at jagte det her mål for Esbjerg. Ernemand, der er overhovedet ikke nogen holdkammerater lige der. Jonas Knudsen, der slutter forbi.
Mikkel Jensen med en bold, som Bueno ikke rigtig kunne forstå, hvad han skulle stille op med. En undren, man godt kan forstå fra brasilianeren. Og for en gang skyld for fuld spilletid, Bueno. Sæsonens sidste kamp, altså. Esbjerg stadigvæk med en indskiftningsmulighed. Det kunne godt være, at Nikolaj Høgh kunne få nogle minutter i sin sidste kamp. Men anføreren fik på den anden side lov at sige farvel i hjemmesejren over OB, hvor han kom ind i det sidste kvarters tid. Har måske fået sin afskedsceremoni af Jes Torup. Peter Ankersen til Jakob Ankersen. Jesper Hansen stille og roligt. Der er gået lidt af gnisten af det Esbjerg-pres, som de ellers fik etableret i flere perioder i den her anden halvleg. Jeg synes ikke, de angriber med samme aggressivitet længere. Esbjergenserne. Måske en mulighed under opsejling. Forsøger at finde Jesper Lange der, Ankersen. Lange må selv ud og hente den. Ernemann, Peter Ankersen. Og ikke nogen med bagerste andre end Nordsjælland-keeperen. Men det hele taget får de ikke fyldt nok på ind i boksen på de her indlæg, Esbjerg, til at gøre det farligt. Legend fra O'Brien med hælen. Og så en god aflevering frem til Issa, der er lige en postgang for sent. Og Detski hurtigt ud og har spillet en glimrende anden halvleg, den finske keeper. Ingen tvivl om det. Kommer på en skidt første halvleg til gengæld. Det er Braithwaite afsted. Braithwaite med plads. Kan han komme til en afslutning? Braithwaite, og det er kæmpe mulighed for at sige farvel med et mål for Jesper Lange. En gigant chance, han får der, da Jesper Hansen har klaret det første forsøg. Og så får han altså sendt den et stykke forbi. Jesper Lange er det næsten synd. Braithwaite til gengæld med gode aktioner først. Ja, den må han ærge sig over. Jesper Lange. Forløbig har han tegnet sig for 4 sæsonmål. ...27-årige Jesper Lange, altså, der kom fra OB tilbage i 2006. Han har spillet 6 sæsoner i Esbjerg. Scoret 30 mål har han lavet for Esbjergenserne. Det bliver altså ikke til nummer 31 endnu i hvert fald, men fremragende mulighed til gæsterne. Hånd på bolden her fra Peter Ankersen. Esbjerg er kommet godt tilbage i skudstatistikken også i den her anden halvleg. 13-11. Efter de ellers gik til pause og var bagud. Bueno. Godt læst af Davidson. Drogo Ampem. Braithwaite skal holde tempoet nu. Esbjerg forsøger det. Martin Braithwaite, det bliver en afslutning. Med den optimisme, som hans store form på det seneste giver, men ikke med den kvalitet, der plejer at være bag.
Så er der masser af plads til Jakob Ankersen i højre siden. Pludselig Lange stormer med ind på midten. Og var målet for den der, men godt kommet tilbage. Andreas Marksø. Ja, så småt er de ved at finde hullerne igen. Vestjyderne. Hjørnesparksbold fra Smarterson. Det bliver den korte model den her gang. Det er Jesper Hansen, der bliver generet og ikke kan komme til. Ikke noget frispark fra Tyggaard. Men det betyder for så vidt heller ikke så meget. Aflevering fra Bueno bliver brudt af Kian Hansen. Og så en afslutning, der bliver drilsk. Han tager lige Lasse Petri på vejen. Og Jesper Hansen klar til hjørnespark. Udmærket hug fra Kian Hansen. Og en irriterende bold, den der for keeperen, men han tager så fint af den. Nyt hjørne til Esbjerg. Smarterson igen. Ikke meget, de har fået ud af dem indtil videre. Heller ikke den her. Isa til sidst. Den lå så langt væk. Kian Hansen, den får ikke helt nok den der over til at overliste Gundelach. Jonas Knudsen. Tutu tilbyder sig. Så er han ved at lukke sig selv lidt inden Josef Tutu får indkastet. Jonas Knudsen med langt indkast. Tutu kommer op, får ikke ramt på den. Smarterson. Ja, den skal ind i feltet igen. Får slet ikke nok højde under den. Knudsen igen. Får lidt luft under endnu et indlæg. Og i stedet for, så kan de slå kontra, hvis de føler for det. FC Nordsjælland. Godt taget ned det der fra Isa. Og så stikker han den der videre til Mikkel Jensen. Det er ikke så meget, vi har set til ham endnu. Kan han lave om på det her, Mikkel Jensen? Får hjælp fra Petri. Og får et hjørnespark ud af situationen. Tre minutter skal vi spille over. Her hvor er kampuret under de 90. Og efterfølgende så er de her altså klar til at blive delt ud sølvmedaljerne, som FC Nordsjælland-spillerne skal have om halsen. Efter endnu en hjemmesejr tegner det i hvert fald til lige nu for nordsjællænderne. Mindre Esbjerg kan trylle et mål op af hatten her i de sidste minutter. Her kan de i hvert fald få en kontrachance for at få gjort det. Masser af plads til Lange i venstre siden. 3 mand i boksen har han der. Braithwaite, der lå bag ved Jakob Ankersen. Skulle have lavet den køre. Jakob Ankersen. Smarterson. Det bliver så Peter Ankersen. Og en fin afslutning, men han sidder lige på Jesper Hansen. Han har scoret nogle flotte mål i de seneste par runder. Peter Ankersen i Parken og hjemme mod OB. Det blev altså ikke til noget her.
Hansen hakker den fremad, men slet ikke nogen adresse på den. Braithwaite kan ikke løbe den op. Topstillingen, som den ser ud her med 1,5 minut tilbage i Farum. Der holder Esbjerg altså fast. Og her er bundstillingen. Der er stadigvæk minutter endnu, og stadigvæk mulighed for at få flyttet rundt på nummer 10 og nummer 11. Det er altså ikke slut endnu i Horsens. Og der som nævnt er masser af højdepunkter, masser af reaktioner alle steder fra i den her 33. spillerunde. Selvfølgelig primært i Horsens, hvor der må formodes at være nogle følelser, der sidder rimelig meget ude på tøjet. Faste klapsalver fra fansene her i Farum. Det var lige MC Liga, der listede forbi der. Patrick MC Liga er ude med karantæne i dag efter en advarsel på Brøndby Stadion. Men de har klaret sig i alle de her 10 førsteholdsspillers fravær i FC Nordsjælland. Frispark af Mikkel Jensen. Og sidste mulighed til Esbjerg. Anders Martersson lægger an til at tage den, men skal lige vente på at få Kian Hansen med frem også. Der kommer han fra Smarterson. Det er Kian Hansen, der får taklet. Peter Ankersen fyrer af og bliver blokeret af Kamalisa. Han har gjort det aldeles strålende i dag, synes jeg, Ganeseren. Esbjerg saver frem igen. Drogoan Pem. Og lige før Braithwaite kan tage den der med sig. Får gjort det, men den bliver for lang. Og længere er sæsonen ikke for hverken Esbjerg eller FC Nordsjælland. Selvfølgelig en meget, meget tilfreds Kasper Hjulmand. Jes Torup slutter sin trænerkarriere foreløbig i hvert fald i Esbjerg med et nederlag, men ovenpå et fantastisk flot comeback til Superligaen fra vestjyderne. FC Nordsjælland selvfølgelig i feststemning. Endnu en hjemmesejr til teamet og til holdet. Og om lidt så er der fortjente sølvmedaljer på vej til Farum-drengene. Og også plads til smil hos Drogoan Pem og Esbjerg-folkene. Og trods alt godt glædes over, at de altså har gjort det over al forventning i den her sæson. Gundelach her, jubilar med sejr. Og selvfølgelig stor glæde. Det er der ikke så meget at sige til. Mange af de her drenge har fået deres debut på førsteholdet i den her sæson. Kan man lige sige inklusiv. Lykønskninger fra Jan Laursen med præstationen i dag. Til den unge ganeser Hjulmand rundt og hilse på stort set samtlige aktører inde på banen. Ja, der er selvfølgelig god stemning i Nordsjællandstruppen. Og specielt hos ham her. Han har virkelig gjort det fremragende, efter han har overtaget efter Morten Vikhorst. Guldmedalje og sølvmedalje til følge. Og sølvmedaljerne, de er altså blevet placeret klar på et bord nu. Nede omkring udskiftningsbænkene, og Nordsjællandsspillerne er klar til at gå ind og blive hyldet af fansene på Farum Park, der naturligvis ikke har forladt stadion endnu. Nu har vi Joe Sisse også i billedet. Han har altså stadigvæk fået sin debut, den uheldige svenske angriber, der har været skadet lige siden han kom til Nordsjælland. Han har så stadig ikke fået lov at spille et minut
Nikolaj Stockholm her, kaptajnen, hædret før kampen, har også været en fremragende faktor for Nordsjælland i de seneste sæsoner. Stokken, 37 år. Gå med på der, bliv med. Og selvfølgelig en vigtig alderspræsident blandt alle de her unge, urutinerede spillere. Der plejer at spise, mænd. Der plejer at spise, mænd. I lige måde. Så Nordstrand, så er vendt tilbage til farven. Det kunne være med i dag på grund af en skade. Angriberen. Hyldest fra farven til et mandskab, der er ganske nyt. Sådan rent aldersmæssigt i hvert fald en af de yngre klubber i Danmarks turneringen FC Nordsjælland. Selvfølgelig en overbygning af Farum Boldklub, men det projekt, som de har bygget op her, det er altså ganske imponerende og har vist sig rigtig bæredygtigt her. Anders Christiansen også en anden en, der måtte sidde udenfor i dag. De har udsigt til Champions League-kvalifikation igen. Nordsjællænderne kommer ikke direkte i den her gang. Det kan man selvfølgelig ikke fra andenpladsen, men med en god lodtrækning, så måske. Hvem ved? DBU delegeret klar til at dele sølvmedaljer ud til nordsjællænderne. Og så er de efterhånden linet op dernede. Sølvvinderne er klar til den her ceremoni. Sidste år var det altså guld, men de virker mere end tilfredse.